Ja, vi vil fortælle om energiomsætning, muskelfibre og muskelsammentrækning. Vi vil starte med at fortælle om energiomsætningsprocesserne i kroppen. Ja. I alle celler så foregår der en konstant produktion af energi. Energien den bruges blandt andet til opbygning af stoffer, transport af ioner over cellemembranen og meget andet. I cellen sker energifrigørelsen ved en spaltning af ATP til ADP og fosfat. Ja. Herved bliver en energirig binding mellem fosfatgrupperne i ATP'en brudt, og den frigjorte energi kan udnyttes. Ja, og så har vi her en ligning, hedder altså ATP, det bliver til ADP plus fosfat plus energi. Her i modellen, der ser vi så eksempler på energikrævende processer, og det er for eksempel fordøjelsen og muskelsammentrækninger og meget andet. Så er der det, der kaldes aerobe processer og anaerobe processer. I en aerob proces, der kræver det en tilførsel af ilt, som jeg skal se her. Der findes så to forskellige processer. Der er den ene, som er respiration af glukose, og en anden, som er respiration af fedt. I aerobe processer, der er det uden tilførsel af ilt. I anaerob, der sker der også to forskellige processer. Der kan enten ske spaltning af kreatinfosfat eller spaltning af glukose, som så går hen og bliver til kreatin eller mælkesyre. Glykolyse eller mælkesyre. Ja, så man kan se her, at slutproduktet af en anaerob, som der er uden ilt, det er kreatin eller mælkesyre, og slutproduktet af aerob, der er mælk, det er CO2, eller der er med ilt, er med CO2 og H2. Ja. Disse processer, de foregår inde i cellerne. Anaerob foregår inde i cytoplasma, og aerob inde i mitokondrier. Så vil vi gerne fortælle noget om muskelfibrene i skeletmusklerne. Muskelfibrene består hovedsageligt af myofibriller. Der er bundter af proteintråde, som strækker sig gennem hele muskelfiberen, som ses på billedet. Myofibrillen den er opdelt i en række enheder. Der er det, der hedder en sarkomer. Sarkomeren indeholder forskellige proteiner. Den indeholder blandt andet aktin, myosin, tropomyosin og troponin. Når man betragter en skeletmuskulatur i mikroskop, så fremstår muskulaturen altså tværstribet, som vi også kan se på billedet. De mørke og de lyse felter, som afløser hinanden på skift, som vi kan se på figuren. Sarkometeret det afgrænses af to tværgående membraner. Z-linjerne de fæstner aktintrådene, som stikker deres ender ind mellem de parallelliggende myosintråde. Rundt om aktintrådene ligger troponin og tropomyosin. Myosintrådene de har små hoveder, som stikker ud til siderne. Ja, og det sidste vi vil fortælle noget om, det var muskelsammentrækninger. Muskelsammentrækninger, de styres af nervesystemet. Vi bestemmer selv, hvornår musklerne de skal trækkes sammen, og når nerveimpulsen ankommer til musklen, så forplantes den lynhurtigt ud over hele muskelfiberen og ind i det sarkoplasmatiske retikulum. Når det sker, så frigøres calciumioner, der strømmer ud i cytoplasmaet og sætter sig på tromboniet, der nu reagerer med tropomyosin. Reaktionen betyder, at myosin kan binde sig til det der underliggende aktin, og der dannes nu en tværbro, og der opstår en muskelsammentrækning. Og vi har så taget den her model med, for lige at forklare, hvordan det går. Her i fase 1, det er binding af ATP til myosinhovedet. Så kommer fase 2, det er spaltning af ATP til ADP og P, som der er det fosfatet. Så er der fase 3, det er så fosfat, der frigøres, og myosin bindes til aktinen, og det er her, som hvor den her tværbro dannes. Og så fase 4, det er så hvor den opladede energi den frigøres, og myosinhovedet laver den der nikkebevægelse og trækker dermed i aktinet.